Så, vi er tilbage. Nå, i dag der skal mig og Niklas, ham her, der skal vi ud og køre og lave arbejde med Niklas' selvtrækker. Det bliver meget fedt. Nå, status den er, at mig og Niklas, vi er ved at fylde huller med gammel stubfræst træ og så noget jord lidt af hvert. Vi kan jo lige fylde nogle huller. De klips, I lige har fået, det var der, vi fyldte huller med alt muligt lort. Og nu skal vi til at klippe hæk og sådan noget med en grensaks og sådan noget. Det bliver fedt. Ja, så er mig fra i gang med at fælde træer, og vores farlige motorsav, det er sådan en her lille M12 Milwaukee Frank Cutter. Den kan fælde alt. Nu gider mig og Frej ikke mere for i dag. Vi gider ikke mere for i dag. Vi er trætte, så nu er vi på vej hjem for at spise. Og så kommer vi bare til at spille noget PC og sådan noget. Lidt hygge.